Ja, vi har valgt at kåre projektet Svartbæk som vinder af konkurrencen. Og det har vi gjort, fordi vi tror på, at ideen om, at en gruppe måger lander på Papirøen, vil være en fantastisk iscenesættelse af det her sted, hvor der vil være en midlertidig byudvikling, som på sigt vil gå til en anden funktion, hvor der vil komme by. Og på det tidspunkt kan vi mågerne lette igen. Vi har valgt det, fordi at de er meget skulpturelle, de er meget fortællende, de er flygtige, de byder på muligheder for ophold, de er inviterende, man kan kravle på dem, man kan kigge ud og have udsigt ud over havnen. Hvis også der kunne blive en sjov funktion som siddemøbler, du får nogle skulpturelle bænke, som måske vil være sjov at sidde på, det tror vi. Og samtidig så tror vi måske også, at det bliver noget, der kan ses både fra vandet og fra den anden side af havnen. Det bliver sådan et samlingspunkt, det håber vi, det kan være, og dermed så også share the view, fordi man sidder flere samlet omkring. Det er jo det her med fællesskabet, at man mødes et sted, som vi alle sammen vil hurtigt kunne identificere. Jamen, vi mødes der i havnen, hvor fuglene er, så vi får virkelig en identitet til det her sted. Og så er der jo virkelig noget poetisk og smukt over fugle og natur i havnen. Det er jo også typisk for havnen med de her store fugle.